Husk at like alle mine film ude på YouTube. Jeg bliver meget glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube, når det er, I får tid til det. Og det er bare, så I ved det, så nu ved I det. Og nu kan I få lov at se Freja. Hun er meget sød, min kanin. Sådan der. I'm in Cybertron's hair and wear all their slaves. I guess they'll still need a human leader. Don't jinx me. I'm gonna survive. Listen to me.